Har du noget, vi skal skåle for, Marie? Jeg har lært at spise koriander. Har du lært at spise koriander? Det er i hvert fald en dobbeltskål, tror jeg. Endnu en skål. Skål, skål. Det er sgu flot. Har du fundet ud af, hvornår du flytter? Jeg flytter lige så snart, vi har snakket med børnene. Det var ligesom det, der var aftalen. Det var det, der var aftalen. Godmorgen! Jeg henter dig efter træning. Og du har snacks og det hele taget? Ja da, jeg har købt lækkerier. Okay. Hej, hej. Ha' en god dag. Vi ses. Hej, skat. Ane? Hey, Ane. Hej, Ane. Er du der? Ane, du har fået en blodprop i hjernen. Det kommer ikke til at blive helt normalt igen. Jeg kan ikke flytte nu. Du kan blive boende indtil, at jeg begynder at arbejde igen og få det bedre. Thomas! Jeg kan ikke det her. Du ser ellers skide godt ud, det må jeg sige. Tak, John. Det er sødt af dig. Jeg ved bare ikke helt, hvordan jeg skal være jeres mor nu. Stine har ventet, hun har været tålmodig, hun har været rummelig. Hun har aldrig blandet sig i noget som helst. Det har hun jo blandet sig. Hvad vil du med mig? Jeg ved ikke, om det her var meningen.